reaktion. Det var så dejligt at høre dig sige det, Christian. At de to ting, der gør, at man kan blive ved, at det er at finde sin identitet i Jesus, og så at være sammen med nogen. Jeg deltog i sådan en rigtig bjørificeret spørgeskib og undersøgelse om, hvad er det, der gør dig langtidsholdbar som præst her for nylig. Og jeg var nødt til at bruge alle kommentarfelterne på ikke bruge afkrydsningstjenesterne til noget som helst, for det er hverken en solid uddannelse, eller den høje løn, eller den gode bolig, eller sådan noget. Det er simpelthen lige mig. Men det er fællesskabet med brødrene og søstrene. Altså, tusind tak skal I have. Hvor er det godt. Og så er det min næsten daglige andagtsrum. Det bliver desværre ikke helt daglig, men næsten daglige andagtsrum, hvor jeg rejser mig op fra skrivebordet. Ved skrivebordet, der beder jeg arbejdsbønder. Her går jeg hjem med livet og dagen. Men jeg rejser mig op og går 20 cm til siden. Men længere er det ikke, men det skifter helt skifter. Og så er jeg hos Gud. Og han er kærlighed. Og nej, hvor er det dejligt at få sin identitet der. Altså jeg må sige, brødrenes fællesskab og Guds kærlighed. Altså tusind tak for, at du sagde det. Jeg var i fronten gået og tænkte, at jeg var nok lidt sær og lidt træ. Det er det samme billede. Tak for det. Tak for det. Vi skal bare tage det ned under gulvet. Ja. Jeg kunne tage sig på en ting, hvis jeg sagde det her med, at det er, når vi møder modstand. Vi har besøgt en, som organiserer noget i Mellemøsten, i vores ungdomsskole her den anden dag. Og så fortalte han om en metode, hvor de havde været i en landsby og fortalte om Jesus. Og men så på vej væk, så var der en bil, der kom efter dem og stillede og kører ind foran dem. Og fortalte om, at de skulle vise sig igen, hvis det sker på en af dem eller et eller andet. Det andet overfor, at de ville slå hjem. Og så glemmer jeg bare det. Glemmer ikke den sætning, han sagde. Der vidste jeg, at vi gjorde det rigtigt. Der vidste jeg, at vi havde gang i det rigtigt. Det gjorde også stor indtryk på mig, at det var den modstand, der gjorde, at han vidste, at han havde gang i det rigtigt. Hvis jeg bare lige godt passer til. Det var Jonas Agilius. Han er børn- og ungdomsmedarbejder i Lindhøj Kirke. Tak, Jonas. Dejligt med noget opbakning fra menigheden. Ja. I vil bare have den pause. Jeg synes, du har gjort det vældig fint, når John selv der bare et par sider, du må klæde over. Ja, ja. Men vi holder pause nu.